Hey YouTube! I dag spiller vi lige på lidt iskold craft inde på Minecraft, og vi skal til at bygge, hvad det nu hedder, en shop, så vi går bare i gang. Jeg skal lige have det der træ, sådan der. Vi starter med at lave lidt premiums, eller ranks room, og det er, ja, det er iskold og iskold plus indtil videre, men senere kommer der også ultra eller super eller sådan noget. Gulvet er til spawn, Jonas. Det bliver altså det her. Hvad? Det bliver det her. Nå ja. Resten er spawn. Det bliver hinanden episode, vi lavede. Nå ja. Men ja, vi starter med at gå herned og bygge lidt premium. Nej, iskold rum og... Ja, vi starter bare med iskold. Ja. Og vi har været lidt i gang lige lidt før. Men ja. Vi kommer ind her, så skal der være en mur her. Skal der ikke det? Jo. Men serveren, den er næsten helt ny, fordi at, eller ikke ny, men der er lige kommet faction på, så vi håber, der er nogen, der vil join. Ja, vi bygger bare lidt. Og IP'en kommer i description, og vores Skype-navn til at support os kommer også i description. Det kan godt være vores private Skype, eller ikke private, men vores normale Skype også kommer. Det ser vi lige lidt til. Men videoen bliver... Jeg tror, den bliver... ja, den bliver cirka 10-15 minutter. Ja. Men begynder bare at lave rum. Vi starter med iskold her. Det bliver lidt... Nej. Sådan der. Sådan her. Ja, det bliver så iskold. Jeg tror, det bliver sådan her. Men jeg tror, hvis iskold det kommer til at koste... hvad kommer det til at koste? Det koster... Hvad? Måske cirka 15 kroner, tror jeg. Og iskold plus koster vist 25 eller 30, vel. Ellers koster det første 20 og 40, men det ser jeg lige til. Men I kan altid bare join, fordi vi har ikke... serveren er ikke lukket mere. Ja. Iskold. Ja. Iskold. Har vi lavet kittet? Delete kit. Premium. Ja, ja, vi skriver lige lidt skilte med, hvad de kan, så kan I altid kigge, hvad de kan. Fint. Nå, det kunne jeg ikke. Ja, men en senere video tror jeg også, der kommer, hvor vi... hvis vi ikke når det så kort, tror jeg også, der kommer med shop en senere video. Ja, på et tidspunkt... jeg tror ikke... Ja, på et tidspunkt...
laver vi også iskold mine. Det er sådan en mine, for eksempel, hvis vi lige prøver at gå i mine. Vi går lige warp mine. Det er bare til iskold, så bliver den lidt bedre. Der er lidt, der er lidt diamond og sådan lidt i, ja, og lidt ovenrum til højre. Men vi går i spawn igen. Vi går herned igen. Vi laver lidt det her. Jeg tror, vi går i gang med at lave iskold plus nu. Ja, vi går i gang med at lave iskold plus. Der kommer lige lidt flere ting end det der er. Men så også, det kommer måske også bagved her, så kan det også lige her. Det kan godt være der, at her om der kommer sådan en lille shop til dem. Ja, ellers så kommer der nogle flere ranks, men det ved vi ikke. Ja, sådan. Sådan her. Sådan bliver det her. Det er iskold plus, og herover kommer der måske noget ultra eller super kommer der vist. Men det er en faction server, som der er lidt OP. Ja. Men skal vi laver også lige kit i den her, og så går vi op og laver shop. Sådan. Kit iskold plus. Hvad er det, vi skal have? Free? Hvad skal I have? Ja, der kom bare free stick. Hvordan er det ikke sådan? Det er lige meget. Det kommer også bare helt der. Skal I bare kunne få bøf? Jo. Ja, ja, kit iskold plus. Ja. Men skal vi laver lige det her i opgangen her, eller her ned til. Ja, ja, men jeg håber, der er nogen, der vil join serveren. Vi laver lige det her færdigt, og så stopper videoen. Det var bare en lille video med, at vi lavede rummene. Håber, I kunne lide den. Ses YouTube. Håber, I vil join serveren. Bye bye.